Radio Bologna. Radio Bologna. Tu Warszawa. Radio Bologna nadaje audycję w języku duńskim. Her er Warszawa med Radio Bologna, der sender til lyttere i Danmark. Stillet ind på Radio Bologna i Warszawa, der netop har udledt en udsendelse på dansk. Vi sender 2 gange dagligt kl. 16.30 til 16.55 dansk sommertid på korte bølger 49,22, 50,04 og på mindrebølger 200 meter. Ja, og det er lige med 5.995, 6.095 samt 1503 kHz. Og kl. 17.30 til kl. 18.00 på korte bølger 48,90, 50,04 og på mindrebølger 200 meter. Og det er lige med 6.135, 5.995 og 1503 kHz. Vi modtager meget gerne rapporter over modtagerforholdene. Vi hører meget gerne, hvad lytterne mener om programmerne. Og vi hører også meget gerne lytternes forslag til vores udsendelser. Vores adresse er Radio Bologna, postboks 46 00 950, Warszawa, Polen.